Ja. Mange har du købt? Det var nemlig udsalg, og det er færdigt op. Hvorhen? Ja. Nå. Hvad kigger I der? Du er et navn, ja. Vi passer jo et navn, ja. Jo. Hvem sammen med? Du var også på, at vi har taget bussen op. Vi tager en bus op. Det kunne godt have set. Hvad så, John? Har du fået fisk eller noget? Nej, fordi vi er meget, der kommer ud og fisk nu til vinter. Men har du fanget noget i år da? Ja, fandt en gay i år. Hvor stor er den? 2 meter lang. Var den 2 meter lang? Ja, Meget vejer den. med 2 kilo. 2 kilo? Det er 5 der er rigtigt. Det var en stor en. Da. Ja, Nej, det var sgu hjernet. og nu er det jo den om fra Fodje og fra fisk. Ja. Så skal det fange en gay. Mm. Fra Fodje. Er det gratis for fisk op? Nej, nu tager en fisk for at få fisk. Jeg fik en fiskekort, fordi den skal have fået fisk til næste år igen, så skal jeg ud fisk. Har du aldrig fisket ned i anlægget? Nej, det skal have min fisk der mere. Hvorfor? Du har fisk ud til den fælling før? Nej, jeg fangede en gæg op i Fodje. Jo. Det er det, jeg har fanget. Hvorfor fisker du aldrig ned i anlægget? Fordi det vil jeg bare ikke. Hvorfor? Fordi det har forvirret mig meget af. Ja. Fordi snøret, det må bare fedte ind i hinanden. Hvad er det? Jo, det ved jeg bare ikke. Jeg er også færdig med at få mig ud i fisken. Og til møde i går. Og til møde? Ja. Hvorhen? Og håndhjem, så var han sådan noget. Jeg tror, så lidt vej ud til møde. Fordi vi skulle nemlig op til sammen med noget. Det er egentlig meget forbi. Nå. Næste gang, han siger, I kører den her om af. Så er det, så var han lukket for jer for. Så sagde han nemlig, stor bom op deroppe. Hvorhen? Ja, det er nogen, der har gjort sidste år. Det gør jeg i går aften. Ja, det kan jeg godt fortælle. Det er en bomber op for. Så er han nemlig bomber op. Det kan jeg også fortælle. Det er godt nok til det. Nå, er den i anlæg, eller hvad? Nej, det er mig selv. Dengang I kører over kasser. På hvad? Ja, den skole. Vi gør I hver gang. Vi gør det i en gang mere. Du var hjemme på scooter og sådan noget. Ja. Det er faktisk det, jeg kærer der. Og så er det lidt nok til at få det. Op for bilen. Og det var bedst i. Du var biler. Jeg tror, at den på penge. Jeg tror, at den penge, det var i. Hvor mange ting du skal bruge til hjernen? Hvad? Hvor mange ting fik du brugt til hjernen? Og jeg har brugt kun 50'er. En 50'er? Nej, jeg bruger. Det er den her, jeg koster 2 uger. Kun 2 af. Det var da billigt, var det ikke? Jo, hvad? Ja. Nå, men vi må hellere se at komme videre, John. Ja. Du må hygge dig. Ja. Farvel.